I dag skal mig og en af mine venner lave en video igen på YouTube, hvor vi kan tage bolden til hinanden. Bare det her. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan kaste. Du er helt død. Du er helt død. Jeg vil have noget til folk. Til folk, ja. Jeg kan ikke huske, hvor jeg bor på eller noget som helst. Men en af mine venner er besvimet. Du kan ikke hjælpe dig. Ja, det var sgu rigtig noget. Farvel.